Det er lidt som om, jeg hørte det før. Det lyder som en dårlig idé. Vino, okay, vi har måske hørt det før, men hvad skal vi så lave? Jeg har en idé. Lad os lave en musikvideo. Det lyder som en god idé. Hvad for en slags musikvideo? Sådan noget rapmusik, det er godt. Nej, skal vi stå og lave håndtegn og sådan noget? Ja, vi kan lave en lyrisk musikvideo. Han kunne køre på motorcykel. Det har vi ikke. Vi har en knallert. Og sådan en sort jakke på. Læderjakke. Og med sådan en hættetrøje, sådan ser mega anonym ud. Himlen og havet stod i et. Hvis jeg havde holdt lidt bedre fast i dig. Men vi var i gang med at erobre verden lidt for lidt. Og der var en hvirvelvind på vej. Du fik mig til at gå på vandet. Vi kunne flyde ovenpå. Men vi blev taget til vandet. Bølgerne slettede alle spor. Af frygt for at løbe ud i sandet, trak vi kun vores hver i kor. Det er jo noget lort. Det er der ingen, der gider se på. Hvad har du så tænkt dig? I forhold til vores location med skov. Ja, det kunne vi godt, men så skal vi bruge sådan en håndholdt kamera. Ja, og så om aftenen, og når det er mørkt. Det kunne faktisk godt fungere. Det holder. Det er skrald. Det er der heller ikke nogen, der gider se på. Nej, men vi bliver nødt til at lave noget. Vi har en deadline. Jeg tror ikke, der er nogen, der gider spille sin tid på det. Men har du en anden plan? Ja. Jeg har en idé. Vi skal bare drikke en masse bajer, og så laver vi det i morgen. Ja, det er slet ingenting. Wrap it up. Drink for